Velkommen til Satnam. Denne her video er en lille serie af øvelser, som åbner rygsøjlen og løfter din energi. Du starter bare med at lukke øjnene. Slap af i kæberne. Lad der være et lille mellemrum mellem dine tænder. Og fornemmer sådan en lille kædereaktion ned gennem kroppen, ned i halsen, i dit bryst. Giver slip på maven. Og vend opmærksomheden ned til dit rodcenter, altså punktet mellem sædeknuderne. Og så igen forbinder dig med punktet mellem øjenbrynene, kigger blidt op på det punkt her mellem dine øjenbryn. Forbinder dig til indre ro. En fornemmelse af din opmærksomhed bevæger sig ned i halsen, ned til hjertet, ned i navlen, blødhed i maven. Og fornemmer dit sæde. Fornemmer kontakten mellem din krop og underlaget. Så fletter du fingrene ind i hinanden foran hjertet. Ånder ind og strækker armene op over hovedet. Håndfladerne vender op. Læner hovedet tilbage og holder vejret og strækker tungen ud. Ånder ud og lader armene komme ned langs siden. Og det gør vi lige igen. Vagusnerv stræk. Ånder ind, strækker op. Hovedet tilbage, tungen ud. Og ned gennem munden. Og giv slip. En sidste gang. Og ned, stræk op. Tungen ud, hold vejret. Stræk igennem din tunge, så du får fat i nervesystemet helt inde ved kraniekanten, tungerodet ned langs halsen. Mærk strækket igennem armhulerne, ned i hjertet, rygsøjlen og ned. Og giv slip. Højre hånd på venstre knæ. Ånd ind og twist bagud. Hold vejret. Og ud og glid tilbage. Og igen ånd ind og twist bagud. Hold vejret. Og ud. Så fik vi lige strukket hele nervesystemet, landet lidt i kroppen. Og så tuner vi ind med 3 gange Ong, Namo, Gurudev, Namo. Så du samler hænderne foran dit hjerte. Jeg har en lille ven her, der rigtig gerne vil lave yoga med os. Og knupper håndfladene. Og hun minder mig for øvrigt om, at har du en aromaterapi, jeg bruger pebermynte her i dag. Pebermynte er virkelig dejligt, når det er varmt. Det er også dejligt til at løfte vores energi. Det åbner lunger og hjerte. Og så er det simpelthen så skønt nu her, når man skal på sommerferie, at man lige kan bruge pebermyntens klarhed og hjerteåbne kvaliteter til at slippe og komme ind i en god sommer. Men uanset om du har en myntedråbe eller noget andet aromaterapi eller ej, så knupper du hænderne, aktiverer nervespidserne, aktiverer hjertet. Tag lige hænderne op til dit ansigt, ånder ind gennem næsen, ind i duften. Ånder ud gennem munden. Ånder ind gennem næsen. Ånder ud gennem munden. Virkelig træk vejret ind i den her grønne duft af mynte. Og ellers bare mærk det lille mørke, du laver ved dine øjne. Forbinder dig til indre ro. En sidste dyb indånding ind her. Og så samler du hænderne ved hjertet. Vi tuner ind. 3 gange Ong, Namo, Gurudev, Namo. Forbinder os til universets guddommelige visdom og kærlighed. Forbinder os til den indre lære, vores højeste potentiale, visdommen i hjertet. Ånd ind til begyndelsen. Ong, Namo, Gurudev, Namo. Ong, Namo, Gurudev, Namo.
Om Namo Gurudev Namo. Ånd ind, hold vejret. Hold vejret blidt i hjertet, skuldrene er nede, kæberne er afspændte, du holder vejret, laver en blid rodlås ned omkring mellemkødet. Holder på din energi, lader åndedrættet cirkulere i kroppen. Ligesom kroppen kunne drikke ilten, pranaen. Og så ånder du ud og giver slip. Ånder ind og strækker armen op over dit hoved. Ånder ud og sænker skuldrene, armene ud i et V. Bøjer fingrene ind i håndfladen, så tommeltotterne vender opad. Armene ud til siden i et V. Og så laver vi breath of fire her. Forestil dig, at du renser dit hoved, tømmer dig selv for tankemylder, planlægning, kontrol, alt det, der kan have foregået her. Så du bare forestiller dig, at du renser det ud med dit åndedræt, med din intention, med lys, ned i hovedet, ned i halsen, ned i hjertet og helt ned i bunden af kroppen. Breath of fire, pumper med maven, åndedrættet ind og ud gennem næsen. Rigtig godt, vi fortsætter 1 minut. Det vigtige her, det er, at du mærker din mave som sådan en blæsebælt. Du kan eventuelt tage hånden ned på maven. Og mærker, at du masserer maven ind og ud og ind og ud og ind og ud. Hvis tempoet her er for hurtigt, så sætter du bare tempoet lidt ned. Du åbner dig for en himmel af muligheder, lys og kærlighed. Grounder, integrerer lyset ned i dit sind, i dit hjerte, i hele din krop. Og så ånder du ind, strækker armene op over hovedet og samler håndfladerne over dit hoved. Ånder ud og trækker energien ned til dit hjertecenter. Rigtig godt. Ånd ind, armene ud til siden og løft dem op. Ånd ud, centrer dig selv. Grounding, centrering ned i dit hjerte. Og slap af, bliv i hjertet her. Slap af i maven. Slap af om bag ved øjnene. Forbind dig til indre ro. Og med din intention og med din opmærksomhed samler du dig selv ind mod din midterakse. Blidt kigger du på punktet mellem øjenbrynene, lægger bevidstheden op i det 3. øje. Og samtidig mærker du hændernes berøring ved dit hjerte. Mærker dit sæde. Tag en dyb indånding ind. Ånder ud i et suk. Og så tager du hænderne til den forreste ankel. Vi skal lave spinal flex. Der åbner rygsøjlen op. Og renser energien i hele rygsøjlen. Du ånder ind og svejer i ryggen. Ånder ud og krummer i ryggen. Næsen peger hele tiden lige frem, så du skal ikke svinge hovedet med i bevægelsen. Det er en bevægelse, der er i dit bryst og i din lænd, hvor du på udåndingen tager halebenet ind under dig, og på indåndingen skubber ballerne og halebenet bagud og laver et lille knæk ind i solar plexus på udåndingerne. Ind og ud gennem næsen, aktivt åndedræt.
Rigtig godt. Du fortsætter bare lidt endnu. Og mærker, hvordan du åbner din rygsøjle. Inviterer lyset ind, sommerens lyse nætter. Slipper, hvad der måtte sidde af spænding og stagneret energi i kroppen, i sindet. Og bruger det her åndedræt og den her bevægelse til at rense dit sind. Og opløfte dig. Og blødgøre, åbne rygsøjlen, åbne hjertet. Med det her åndedræt og denne her bevægelse inviterer du ånden dybere ind i sjælen og bringer indre ro og glæde. Bygger din energi op til styrke og stamina i dit nervesystem. Og du stopper bevægelsen, centrerer dig selv i midten, tag en dyb indånding ind. Og så holder du vejret her. Hold vejret. Læg bevidstheden op i det tredje øje. Kig på punktet mellem øjenbrynene bag de lukkede øjenlåg. Knip sammen omkring mellemkødet i en rodlås. Hold vejret. Hold din energi. Og så ånder du ud. Det gør vi lige en gang til. Ånd ind. Hold vejret. Hagen lidt ned. Knip sammen. Blidt omkring mellemkødet. Kig på punktet mellem øjenbrynene. Samle din energi ind mod din midterakse. Så uanset hvad der foregår omkring dig, så arbejder du med din centrering her. Og nu. Og slap af i maven, slap af i kæberne. Slap af om bag ved øjnene. Mærk, hvordan kroppen tager imod denne her øvelse og det her åndedræt. Så laver vi den sidste lille øvelse her for at åbne rygsøjlen og løfte din energi og rense sindets restløse tendenser eller bekymringer. Hænderne på skuldrene, fingrene foran, tomlerne bagved. Du ånder ind, svinger til venstre, ånder ud og svinger til højre. Og du stopper bevægelsen, centrerer dig selv i midten, tag en dyb indånding ind. Hold vejret, knip sammen omkring mellemkødet, læg bevidstheden op i det tredje øje, forbind dig til indre ro. Og centrer din energi. Du har så meget ild i blodet nu, og den her svingning fra side til side kan gøre, at vi føler, at vi lige udvider os. Og så samler du dig selv igen her, ånd ud. Lad skuldrene komme ned. Bliv ved med at kigge på punktet mellem øjenbrynene og have en fornemmelse af samling, centrering, samtidig med at du har løftet din energi. Masseret pranaen, lyset, kærligheden ind i dit sind, ind i dit hjerte, ned i rygsøjlen. Og så kommer du ned og ligge på ryggen i en lille afspænding og integration. Gerne ligge helst i 3-5 minutter. Og hvis du har lyst til eller mulighed for at ligge længere, så gør du endelig det. Det er godt for dit nervesystem, og det bringer ro i dit sind. May the long time sun shine upon you, all love surround you, and the pure light within you guide your way on. Satnam. Tak fordi du så med, og have en rigtig dejlig dag.